hvordan vi tromme vil. Victor har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Victor har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi troldebombe vil. Og hør nu her, hvordan vi troldebombe. Victor har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Victor har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi magisk økser. Og hør nu her, hvordan vi magisk økser. Victor har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Victor har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra.